Hej, så er der video igen. Som I kan se, så har jeg gjort det lidt anderledes i dag, fordi jeg skal pakke en pakke ud, jeg har fået fra et firma over i USA, og jeg tror, det fylder en lille smule. Det er et firma, der hedder Atmos FX. Det er nogen, der laver sådan noget animationer med sådan projekter og ting og sager. Jeg har haft handlet med dem tidligere, og jeg har lavet noget for dem. Og de har så været så søde, og så sendte mig en pakke i år med noget, som jeg så skal prøve at kigge på. Og vi prøver at tage den op med det samme. Der er noget af det, jeg godt sådan ved lidt, hvad der er i hvert fald. Og så er der også noget af det, hvor jeg ikke rigtig ved det, men vi prøver at lukke op en gang. Jeg har ventet cirka 14 dage på den. Det gik ret hurtigt med dem at sende det. De er ret hurtige, det firma. Så prøver vi lige at lukke op en gang og se. Jeg har tidligere købt projekter og sådan noget projektermateriale til at hænge op, så man så kan lave sådan noget, der ligner hologrammer og sådan nogle animationer til, når jeg skal pynte med Halloween og jul og den slags. Og nu nærmer man jo så Halloween, der er jo lige en halvanden måneds tid til, men man kan aldrig komme for tidligt i gang. Så, men lad os se, hvad de har sendt til os. Det bliver lidt spændende. Der er i hvert fald noget papirspar. Det kan smide herover. Okay. Jeg kan se, det er altså sendt i hvert fald en USB-nøgle. Det er, hvor der er højst sandsynligt nogle animationer af forskellige uhyggelige ting, går ud fra, så man så kan sætte på til projekter og så lyse op. Og så skal vi se, hvad har de ellers sendt. Ja, den vidste jeg godt. Det var sådan en 3D-form, man sætter op, som den så kan lyse et eller andet hologramagtigt ting på, hvor den så har sådan en kropsfigur, sådan noget pustelig en. Og så skal vi se, hvad er det her. Der var de. Og så, de her, dem kender jeg. Det er sådan nogle højtalere, der hedder Sonic Stone. Dem har jeg faktisk, er det 3 af i forvejen. Og jeg kan se, at de har sendt 2 sæt ud til. I stille. Det er sådan nogle højtalere, der er vejrbestandige. De kan tåle både frostvejr og regn og den slags. De er ret gode. Og så er lyden på dem også ret god. Så er lige det her papir væk, der larmer lidt. Sådan. Godt. Og så, det er sådan et, hvad kalder man det, laderstof, man hænger op til at kunne lave hologram på. Jeg skal lige se, hvor stort er det. Det er 5,5 gange 9 fod. Så det, jeg håber, det er stort nok. Jeg er sådan lidt i tvivl. Men det er det største af dem, de har. Og det følger sådan set med i et sæt, sådan set. Jeg kan lige lægge det her. Og så har de jo så sendt en projekter med her, kan jeg se, som der hører med i sættet. Og så, de har en demo-projekter. Det er fra projekterne, det er fra ViewSonic. Og der er nogen, de har lavet samarbejde med Harman Kardon, så der er Harman Kardon højtaler i, så de spiller rigtig godt. Den her har jeg så ikke prøvet før. Men altså som sagt, man kører det ind i et sæt, hvor at, man kan købe sådan en projektor, hvor man så får det her materiale med, og så sådan en USB-nøgle, hvor der allerede er en masse animationer, og så kan man gå ind og købe flere. Og jeg mener, det her sæt her med den helt nye projekter, de har fået, og så den her, det koster 369 €. Men det skal også siges, projekterne hjemme, den koster omkring et sted mellem 4.500 til 7.300, alt efter hvor godt et tilbud man kan finde. Det her det er sådan en ny en, de har fået i deres sæt, hvor den her, den kan jeg huske, det er sådan en tidlig en, det er ViewSonic, den hedder noget med M1. Og dem har jeg faktisk 2 af i forvejen. Jeg skal lige tjekke, det er den. Som jeg bruger, og dem er jeg rigtig glad for. Det er sådan en transportabel projektor, hvor der er indbygget batteri, der kan køre i 6 timer. Og så den kan også bruges både som Bluetooth-højtaler og selv powerbank, og der er også indbygget hukommelse på en 16 GB, så man kan have noget liggende. Men det er så sådan en lille projektor, man så lige kan sætte op. Men jeg laver noget video, hvor jeg viser projekterne sådan noget mere, hvordan de er, fordi jeg tager tingene og deler det lidt op, for ellers så bliver det en alt for lang video, så nu var det mere for at vise tingene frem. Og her der er der ViewSonic, en nyere en, de har en, der hedder M2E-projektor, som der så den er fuld HD, den anden den er kun HD, og så har den også nogle andre fordele. Til gengæld så har den så ikke indbygget batteri, så den skal man enten sætte til fast strøm, eller også til en powerbank. Men det skal være en powerbank, der kan levere helt op til 45 watt, så det er sådan, der skal lidt til. Til gengæld så har den sådan nogle ekstra smart features og det. Og begge to, det er også smart projekter, så man kan hente apps til dem og lægge ind, så hvis man vil have lagt Netflix og sådan noget ind, så kan man også gøre det. Og egentlig siden jeg kører det er både for at kunne lave det der animation til Halloween og jul, og så er det også bare for at kunne have en projekter. Og det var derfor, jeg sagde til dem, at jeg godt kunne tænke mig den her, fordi at det der er sådan ret god. Det er selvfølgelig ikke 4K, men det er godt nok til, at man kunne sidde og lege hjemmebiograf med den. Og så fylder den heller ikke ret meget, det er jo sådan en lille en på 1 kilo.
som vi prøver at pakke ud og kigger ind i en af de andre videoer. En af tingene med dem, det er, at de der sæt, de sælger, det er, at man kan købe alle deres materiale-ting og den slags til, og også deres animationer, og også højtaler, alle sådan ting sammen, men de har ikke ville sende projekterne til Danmark. De kan kun købes i USA og blive leveret dertil. Så da jeg skulle købe dem her, 2 sæt af dem her, for et par år siden, det krævede en hel del overtagelse for at få dem til at skulle sende det hjem til Danmark. Men til gengæld så sparede jeg 1.400 kroner. Den kostede omkring 2.800, den her projekt, og så fik jeg den for omkring 1.400. Så der sparede jeg en del. Og når de sender tingene, så bliver det registreret som, hvad kalder man det, kostymer, eller pynt, kalder de det. De skriver det ikke ind som elektronik. Så jeg ved ikke, om det gør en forskel på 12 og den slags. Men nu har de så fået den der nye, der kom her. Altså projekterne har vist fandtes for ViewSonic noget tid, men nu deres sæt, det kom for, jeg tror det er en 3-4 ugers tid siden. Men jeg sagde også til dem, at det var ikke så interessant at reklamere for det her, og den der, hvis man ikke kan købe det til Danmark. Og derfor så havde jeg skrevet sammen med min uges tid, altså for et par uger siden, og så lykkedes det mig sådan set at overtale dem til, at det sæt med den her, og så det her til, og så den her, den kan man i en begrænset periode, så længe de har dem, så sender de dem også til Danmark, hvis man går ind. Deres andre af dem, der kunne jeg ikke lige få dem overtalt. Men hvis man går ind, og så vælger man, hvad den sendt, så kan man godt få den sendt til Danmark, hvis man går ind på deres hjemmeside. Jeg skal nok lige lave et link til hjemmesiden til de der, de hedder atmosfx.com. Men der kan man købe dem. Men som sagt, det koster stadigvæk 369 euro. Men altså, så får man så det der med, man sparer stadigvæk noget i forhold til Danmark. Men der er mulighed for at kunne købe den til Danmark, hvis nogen skulle være interesseret. Jeg tror ikke, der er så mange, der vil bruge så mange penge på det. Men man kan jo stadigvæk godt bruge projekterne til andre ting, eller hvis man bare er interesseret i projekterne, som også er ret gode. Og så nu har jeg så fået de der højtaler med. Der er faktisk i tvivl om, de stadigvæk sælger dem. Jeg tror desværre, de er udgået, så de får noget andet. Men altså, de er også ret gode. Og det smarte med projekterne, det er, at den kan opkobles Bluetooth til højtalerne, sådan, så man ikke behøver ledninger og den slags. Men det er jo egentlig sådan det meste af det, altså. Og så har jeg jo set, at der var en 3D-form. Og så tror jeg næsten, at jeg slutter den her video af, fordi det er lidt lettere at lave noget video for de enkelte ting, ellers så vil det blive alt for stort. For jeg laver en video, hvor man så kan få lov at se den her, og også den anden, hvad den skulle kunne. Og jeg laver måske også noget sammenligning med det og det. Og så kommer der nok noget, hvor jeg viser, hvordan det ser ud med de der animationer, og måske også, hvor jeg prøver at lave en, hvor man kan se, hvordan det ser ud, når den her bliver lyst op på, og noget af det andet. Men det var egentlig bare lige det, jeg ville vise, og så sagt så, at det var AtmosFX, der har været så sød at sende mig det, så det er sådan en sponsoreret video, kan man godt kalde det. Så, men det var egentlig bare det, så må I have det rigtig godt. Hej hej!